Lille åbning. Stort telt. Den er jo sådan skabt til camping. Teknisk set så er den nye S-klasse baseret på platformen for den forrige S-klasse. Den er nogle centimeter længere, den er en lille bitte smule højere, den er en hel del bredere. Og gasdæmper, så er alt, som det skal være. Og så alligevel ikke. Så gik den med sædet til stykker. Der er nogen, der ringer, jeg ikke gider at snakke med. Jamen, så lyver man bare. Okay. Find på noget. Hej. Hej, kan du lege? Det kan jeg desværre ikke. Jeg lover lektier. Hej, hej. I virkeligheden er Marie på camping, hvor hun bruger tiden på TikTok og prøver at trykke på knapper, som bilen ikke kan lide, hun trykker på. Nej, det går ikke så godt, fordi forsædet, det har låst sig fast. Det står og kører frem og tilbage. Sådan en mental patient. Det begyndte ellers meget godt. Jeg er ved at lave en film om camping. Er det rigtigt? Det er jo dejligt, at bare godt. Nej, S-klasse er ikke som skabt til camping. Mercedes S-klasse er derimod skabt til at tilbagelægge utallige kilometer på første klasse. Og sådan har det faktisk været, siden S-klasse blev introduceret første gang i 1972. S stod for Sonderklasse, som betyder særklasse. S-klasse var fra begyndelsen noget særligt. Den havde vi 8 motorer, sikkerhedskabine, ABS og endda en airbag. Den nye S-klasse er den syvende i rækken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og igen er der stærk fokus på sikkerhed, komfort og funktioner, jeg ikke aner, hvad jeg skal bruge til. For eksempel en parkeringsfunktion, som helt sikkert vil sikre dig en finger fra dine medtrafikanter. Arsler! Det eneste, den nye ikke har, er de 8 cylinder. Nej, der ligger ikke en 8-cylinder motor, som der altid har gjort i en 500. Det er en række 6'er, 3 liter, 435 hestekræfter, og det er rigeligt. Skal vi lige høre svinet, siger I? Personligt så ville jeg aldrig have haft en plug-in hybrid. Den har den samme lækre 6-cylinder motor, plus en elmotor med 150 hestekræfter. Den klarer 100 km på strøm, og så sparer du tæt på 1 million kroner på grund af det store batteri. Uanset hvad for en du vælger, får du en absurd luksuriøs bil. Og så er de proppet med alt det lige, Mercedes har opfundet. For eksempel firehjulsstyring, som er helt uundværlig, når du skal om hjørner. Og gør S-klassen utroligt velkørende på småveje. Noget andet, der imponerer mig, er bilens assistenssystemer, som slår alt, hvad jeg tidligere har prøvet. Blandt andet, fordi du næsten ikke lægger mærke til det, i modsætning til stort set alle andre biler på markedet, inklusive Tesla. Den har naturligvis massagesæde med kulde og varme, og du kan endda kombinere kulden og varmen. Men du har også noget, de kalder energizing comfort. Nu trykker jeg for eksempel på fornøjelse. Hvad var det? Den har også et vanvittigt velfungerende head-up display. Og så har den det sygeste kamerasystem. Og så er S-klasse nærmest ubegribeligt lækker. Specielt med denne her vinrøde kabine. Men der er også ting, der ikke holder. Bogstaveligt talt. Men her synes jeg, det begynder at gå galt for Mercedes. Sportsrettet. For det første er det hele touch. Fanden. Men sådan noget som fartpiloten, den sidder altså som i virkelig akavet. Du kan ikke bare lige vip, vip, vip. Du skal finde ind i hullet. Virkelig, virkelig uigennemtænkt. Det næste er så. Meget betjeningen foregår på skærmen her. Super cool, men helt sikkert ikke noget, din mor ville have valgt. Den ser pæn ud, når bilen er helt ny, eller du har gjort den ren. 15 sekunder efter ligner den. Den der iPad, du har med til fest, som folk bruger til at skifte nummer på, efter de har haft fingrene nede i skålen med chips. Hvis den her befandt sig hjemme i din mors køkken, så ville hun rende rundt og pusse på den hele tiden. Jeg begriber det overhovedet ikke. Det her fungerer heller ikke. Mercedes har altid haft de her knapper, der lignede stole, og de har bevæget sig. Prøv at forestille dig, at vi vender op og ned på historien omkring biler, således at man i 1920 var startet med touchknapper. Og så var der en, der i 2020 fik den gode idé, at når du rører ved sådan en her, så bevæger den sig. Ha! Wow! Hvad skete der lige der? Den bevægede sig. Det er mærkeligt at røre ved noget, der ser ud som om det kan bevæge sig, og så kan det ikke bevæge sig. Det er jo dumt. Det er det, man kalder kontraintuitivt. Fordelen ved det her er, at der ikke er noget mekanik
i, som kan gå i stykker. Og det er der ellers rigeligt af i en S-klasse. Altså alene mens vi har kørt den, er der noget, der er gået i stykker. Nej, det går ikke så godt, fordi forsædet, det har låst sig fast. Det står og kører frem og tilbage. Sådan en mental patient. Efter nogle minutter slåskamp, gør sædet dog, hvad jeg beder det om. Så, nu skete der noget. Jeg ved ikke, hvad der var, der skete, men nu begyndte det at virke igen. Denne her Mercedes har så meget teknologi. Både elektronik, mekanik, mekatronik, der kan gå i stykker. At den bliver fuldstændig ubeskriveligt dyr den dag, den begynder at rasle fra hinanden. Hvornår det sker, det ved vi jo ikke. Men vi ved jo alle sammen godt, at der ikke er 8 års garanti på en Mercedes. Der er faktisk kun 2. Sådan en som denne her, S500, den står i udgangspunktet til omkring 2,3 millioner kroner. Og den ender, det er bare et løseligt gæt, på omkring 3 med det udstyr, du har her. Til den pris mener jeg, at man som køber kan forvente at få den højeste kvalitet i verden. Og en garanti, der gør, at du kan sove roligt, når du har investeret 2-3 millioner kroner i en ny bil. Til gengæld er der garanti for, at du får dig et godt grin, når du taler med din S-klasse. Giv mig noget massage. Du kan få lov til at komme til akupunktur i Præstø, skat. Krop, psyke og balance. Og vi troede, vi skulle hjem, skat. Skulle vi ikke. Nu skal vi have krop og psyke i balance. Jeg har sandaler på. Jo, far, men det er jo ikke HTO-sandaler. Du skal have HTO-sandaler, for du er en rigtig bønderhav. Der.